Ja, så ramte Kong Vinter sgu da. Her i løbet af natten. Så det bliver en frisk tur i... Hunden er også noget friske. Det er jo klart, når ikke de har... Når ikke de har dækner på lige nu, så skal de jo også ud og bevæge sig. Men de synes også, det er sjovt. Der er meget mere action på dem nu, end der faktisk plejer at være. Nu kan I se, nu render lige tre op der, ikke? Men lad os komme. Jeg skal lige have den sidste med der også, ikke? Men det her, det er jo også hyggeligt også for hunden, ikke? Det er godt, dreng. Og de skal ud og gøre deres ting alligevel, og vi skal jo afsted alligevel. Så er det jo dejligt lige at komme afsted fra morgenkvisten. Og så se det her, ikke? Det er jo hyggeligt, jo. Ja, men... Og grunden til, at de ikke er her... Jeg har bare taget fire med, ikke? Men grunden til, at de ikke er her, de render ud som derude. Vi kan ikke se dem derude. Og her bagved kommer han også nu her, magnifikt. Det er jo fordi, de går ud og gør stort, ikke? Det plejer de at gøre ud på marken. Går de ud til siden, løber frem eller løber lige ud til kanten. Alt efter hvad for en personlighed man har. Og så de gør det så sjovt nok samme sted hver dag. Ikke? Så går de ud og gør deres. Og når de er færdige med det, så plejer de at gå. Jeg kan se, jeg kan vende det, så også lige ud og slå en tisse. Ikke? Så plejer de at gå meget langsommere end det der. Men der er selvfølgelig fuld knald på nu. Fordi, det er spændende, der er sne, og det er også lidt koldt, og vi skal holde varmen. Og lad os lige gå ned og se, hvordan søen ser ud. Bare fordi vi selvfølgelig kan, ikke? Hvad er det, så kom? Nu siger du, er du sikker på, at vi skal alt det her? Ja, vi skal. Så kommer hun nu, ikke? Der var hun. Sådan der. Og for Vilmas vedkommende, hende den mindste, der løber forrest der, hende der, for hendes vedkommende, så er det jo hendes første sne. Hun har aldrig set sne før, ikke? Hun skal lige finde ud af, hvad det her for noget. Sådan der. Nå, den har ikke rigtig forandret sig. Det er nok ikke så koldt, at man skal ture og skøjte, vel? Nej, skal man ikke for vandet bevæge sig. Men det var bare lige for at... Og se nu her, at og vise, at hvorfor er der mere aktiv, hvorfor er din hund mere aktiv nu? Og mere knald på. Ja, det er koldt. Det er jeg, der har heste og hestefolk. I kender det også. Lige så snart det bliver kølet, så bliver hesten mere sådan, du ved, aktiv og begynder at løbe rum. Og det er helt naturligt. Selvfølgelig er det det. Så. Men jeg kan altså ikke sige som i Disney. The water is stiff. Det er det ikke. Og nu står I så og venter på, hvad er det så vi skal, ikke? Så er det bare, at jeg kan gå en tur med dem igen. Men de skulle lige have den her, hvad sker der lige? Og så kommer der jo noget mere ro på dem nu, og så bare... Men der sker jo rent faktisk også det med en skov. At der sker to ting med en skov om sommeren og om vinteren. Og om vinteren her, så bliver der faktisk mere varmt herinde, end der er ude på vejen, kan man sige, ikke? Fordi der er læ hernede. Men der er faktisk også det om sommeren, når der er varmt. Altså, lad os nu sige, at der er 25-30 grader udenfor. Og du så går ind i vores skov herinde, så mærker du ligesom en aircondition. Der falder sådan en... Og det er bladene, der afgiver damp. Så det fungerer... Altså bladene på træerne, der afgiver damp. Det er ikke nu vel, men om sommeren, når det er varmt. Ikke? Og det fungerer fuldstændig ligesom aircondition. For det er jo det, en aircondition gør. Kan man sige, ikke? Det er bare naturens egen aircondition. Men det fungerer altså også... at der er lidt varmere her, hvor vi er nu, fordi vi er læg inde i skoven, end vi er oppe på stien. Og derfor skruer de også ned for tempoet, kan du se, de voksne, undtagen lige Vilma, der siger, det her har jeg aldrig prøvet før. Det er sgu et eller andet sted meget sjovt. Men de voksne, de tre voksne, siger, ja, vi ved godt, hvad det er. Tag nu bare roligt, lidt skat, ikke? Så det er jo hende, det er deres erfaring, og hendes ikke-erfaring, kan man sige, ikke? Så det er det. Så jeg håber, I får en god dag derude. Fordi nu har jeg jo taget handsken af, fordi jeg skal stå og filme. Og det betyder, at min hånd er kold. Som i kold, ikke? Og nu kan den snart ikke mere. Så nu vil jeg bare lige hygge med hunden, og så ønsker jeg en rigtig god dag derude.